Okay, vi har hældt 150 ml Pepsi Cola op i glasset, og nu skal vi afgasse colaen. Så jeg tænder for vandluften her, hvor vi der skabes et undertryk i slangen, og derved bliver kulsyren i colaen suget ud. Og vi lader vandpumpen køre i cirka 10 minutter. Okay. Okay, vi vil så i 10 minutter, så. Jeg 5 minutter. Nej, altså, det der skal termometer, så det kan måle pH for vores opvækst. Og det vi gør, det er, at vi indstiller den til at passe til temperaturen for Pepsi, der var 10 grader varm. Og så er så dybt ned i nogle pufferopvækster. Og det er så det vi gør nu. Her har vi en kl. 7, som bliver så dybt ned i og kalibrerer. Og når den så har kalibreret, så skal vi derefter dykkes ned i en pH 10. Men jeg skal først bruge en ting, og så måle. Vi har nu afgasset vores cola, og så hælder vi 100 ml op af den i det her måle. Okay, kan vi... Altså, solen er så meget i vores. Men det var fælder for dem. Sådan. Og så hælder vi 100 ml over i det her målekort. Og putter en magnet ned i, og så stiller vi den op på magneterne. Og starter den, så at magneten begynder at dreje ned i opløsningen. Og så tager vi og måler pH ved at putte elektroden fra pH-meteren ned i colaen og venter på, at pH bliver målt. Altså, er det ikke fordi, den er super interessant? Okay, vi har så målt nu, at pH-værdien i colaen er 2,34. I rettet har vi puttet natriumhydroxid 0,1 molær, og filmen trykker nu det ned i vores cola, eller vores Pepsi, hvor at vi for hver milliliter natriumhydroxid måler den pågældende pH-værdi. Ja. Og så når vi kommer hen omkring ekvivalenspunktet, så måler vi den nærmest for hver dråbe, der fordi det ændrer sig så meget. Ja. Nu kan vi godt have den her.
Så er der puttet 1 ml natriumhydroxid, og vi måler nu her på og ser, at den Vi har så en pH på 2,36 ved den første milliliter. Og vi fortsætter på samme måde, indtil vi når omkring pH 10.